I dag har jeg sat mig her ude i naturen, og måske kan du høre fuglene, de pipper rundt omkring mig. Det er så dejligt herude, og jeg kunne godt tænke mig i dag at fortælle dig om kamelen. Så nogle mennesker, de har sådan lidt svært ved at finde ud af, hvad en kamel og hvad en dromedar. Men jeg har tænkt på, at en dromedar, som starter med et D, har én pukkel. Så hvis man ligesom lægger D'et ned, så kan man huske, aha, dromedaren med D'et har én pukkel. Men kamelen har to pukler. Ligesom et K har to streger. Så i dag vil jeg fortælle lidt om kamelen, fordi Gud har skabt kamelen helt fantastisk. Se, kamelen den er skabt til at kunne leve i ørkenen. Og Gud har gjort noget helt fantastisk ved dens fødder. Han har givet den sådan nogle meget brede fødder, og så har den sådan nogle bløde fodsåler, så den kan holde fødderne lige i sandet, og den også kan løbe i sandet. Jeg ved ikke, om du nogensinde har prøvet at løbe i sand, men det kan godt være lidt svært, men for kamelen er det ikke så svært, fordi Gud har givet den sådan nogle gode fødder, der passer helt til sandet. Så har han også tænkt på, at der nogle gange kan være storm ude i ørkenen, så kamelen har fået sådan nogle ekstra hår herinde i ørerne, sådan så ligesom ørerne kan blive lukket til, så sandet ikke kommer ind i ørerne på den. Og næsen, den kan faktisk lukke næsen. Jeg ved ikke, hvordan den gør det, men næsen kan den lukke. Og øjnene, der har Gud givet den to lag øjenvipper, meget lange øjenvipper, så den kan lukke øjnene og være helt fri for at få sand ind i øjnene. En anden ting er, at kamelen måske mest i lidt ældre tider, men måske er det stadigvæk sådan, blev brugt til ligesom at bære ting for mennesker. Det var transportdyr. Og som mennesker, de tog måske sådan sadeltasker på kamelen, og poser og sække, og måske du kan huske Josef, dengang han blev solgt til nogle købmænd. Der var det købmænd, som kom i en kamel, med en kamelkaravane. Og de havde sikkert en masse sække her på siderne, og de havde måske mel i sækkene, og salt, og krydderier, og alle mulige ting. Så kamelen, den er god til at bære byrder. Og der er en ting, som jeg tænker på, som Gud har sagt til os angående byrder. Og det kan vi finde i Bibelen her. Hvis vi slår op i salmernes bog, og vi skal slå op i kapitel 55, vers 23. Der står sådan her. Kast din byrde på Herren, så sørger han for dig. Den retfærdige lader han ikke i evighed rokkes. Jeg synes, det er lidt interessant, at Gud han taler om, at vi ikke skal bære byrder. Vi kan kaste dem på Jesus. Så hvis der er noget, der bekymrer os, hvis der er noget, vi er kede af, hvis der er noget, vi er bange for, eller hvis vi har gjort noget forkert, så kan vi kaste vores byrder på Jesus. Vi kan bede Gud om at tage alle vores bekymringer fra os. Og så ligesom kamelen er skabt til at bære byrder, så kan vi give alt til Jesus. Vi vil gerne synge en skriftesang, lige præcis, som handler om det her. Eller faktisk vil vi synge det her vers. Men vi skal ind i huset og synge det. Så det vil vi gøre nu. Så tænk på kamelen, og tænk på, hvor fantastisk Gud han har skabt alting. Ha' det godt. Kast din byrde på Herren, så sørger han for dig. Den retfærdige lader han ikke i evighed rokkes. Kast din byrde på Herren, så sørger han for dig. Den retfærdige lader han
sad.